Her er en til dig, der lige sidder og nuller lidt rundt i kærligheden. Skal vi lige fortælle dig her, hvad din sjæl synes, du skal være bevidst om omkring kærlighedsliv. Helene Kudlow på din skærm. Spirituel forandringsmentor. Og den var der. Telefon. Telefon er jo i forhold til bevidsthed noget med, at der er uendelige muligheder, men uendelige muligheder i forhold til kærlighed, det er måske lidt... ja, det skal man selvfølgelig selv ikke råde med. Men der er i hvert fald nogle muligheder her, og det første, jeg hører, da jeg trækker kortet op og gør sådan her, det er, du vil modtage en besked, et opkald, et eller andet. Altså, der er en, der vil kontakte dig. Du vil blive kontaktet. Der er en, der har lyst til at kontakte dig. Der er en, der tænker på dig. Måske er det en, du allerede har kontakt med. Når du tager telefonen, så er der måske noget, der sker i det nu, men der er i hvert fald noget i gang med noget telefon. Der er en, der rækker ud efter dig. Så hvad for en energi ligger der her? Community. Prøv lige at se de her 3 stanglækre ladies. Og det er en, du kender. Så det er ikke en sådan lige pludselig, hvor du sådan lidt, okay, what the freak var det? Det er en, du kender godt, den her person. Så prøv at høre her, forbered dig på en lækker rejse, som du ikke havde set komme. Så prøv at høre her. Du vil blive kontaktet af en person, som du rent faktisk kender, så forbered dig på en rejse, du ikke havde set komme. Så selvom du kender den her person, you had no idea. Jeg siger det bare. Så hold øje med din telefon.